Der er ikke særlig mange kommuner i Danmark, der allerede ned i jeres klassetrin giver iPads i undervisningen. Man plejer faktisk at starte lidt højere op. Men jeres lærere har overbevist kommunens ledere om, at I sagtens kan håndtere de her iPads på en fornuftig måde. De har faktisk sagt, at I vil blive klogere, hvis I får de her iPads. Altså, Fredericia Kommune har brugt 4,5 millioner på 1830, godt og vel, iPads, fordi vi tror, at det er måden at få elevernes kompetencer sat mere i spil. Vi tror på, at det er et læringsredskab, mere end bare et hip fænomen lige nu. Vi er ret sikre på, at vi kan motivere flere elever, og vi kan inkludere endnu flere elever, både dem, der har det svært, og dem, der har let ved det her. Vi har rigtig gode erfaringer med musikundervisning for eksempel. Man kan bruge det i naturfagene, man kan bruge det i sprogfagene, man kan sådan set også bruge det i idrætstimerne, hvis det er det, man må gøre. I og med, at det er så mobilt et medie, så er det også et, man kan tage med ud i skoven, eller tage med ud, hvor man nu ellers bevæger sig rundt i byen, eller hvis det er det, man arbejder med. Så der er masser af muligheder, så jeg kan ikke pege på det, men jeg kan kun sige, at det åbner op for nogle muligheder, som vi ikke har haft med det udstyr, de devices, vi har haft før. Lærerne har taget godt imod iPad'en, og det vi har oplevet, det er, at når man kommer rundt på skolen, så hører man en pædagogisk diskussion omkring iPads, og det er det, vi gerne vil, fordi som sagt tidligere, så er det et læringsværktøj, og det er det, den skal tænkes ind i skolerne. Og der oplever vi, at der er virkelig en stor interesse for det, og man kaster sig over det, og det er rigtig godt. Den erfaring, vi har med elevernes brug af iPads, er jo meget positiv. De er glade for den. Det er også et værktøj, som jo ikke er så tungt at slæve rundt på. Det er heller ikke noget, vi skal sidde og vente på at starte op. Det er vi jo vant til fra de bærbare. Der er der jo en vis spildtid, kan vi sige. Det har vi ikke her. Vi er på med det samme, vi trykker på knappen. Den er intuitiv. Det er eleverne også glade for, og den er også en del af den verden og den virkelighed, som de kommer fra mig, som de er en del af. Og det synes jeg, det er jeg helt sikker på, det vil de fleste elever, som også får dem nu, opleve, at det er rigtig dejligt at se den virkelighed, vi snakker om. Den er også i skolen. Du får sådan en. Værsgo.